Denne her video handler om valg af objektiver. Og som I kan se, er der jo kæmpe stor forskel på objektiver, deres størrelse og deres ydeevne. Og hvad skal man så vælge? Der findes jo flere slags objektiver. Der findes det, man kalder en fast. Det vil sige, at perspektivet i optikken er det samme. Og så findes der zoom, hvor at man ved at dreje på zoomen, kan få tingene tættere på, eller igen få noget mere vidvinkel på den. Generelt kan man sige, at de faste optikker, altså dem, hvor man ikke kan ændre perspektivet, tegner skarpere, og som regel er de også mere lysstærke. Det med det lysstærke vender vi lige tilbage til senere. Typisk er en fast optik også mindre fysisk, end en zoomoptikken er, og det er igen fordi, man behøver mindre glas. Fordelen ved en fast optik kan være, at man bliver nødt til at forholde sig til, hvordan man fotograferer. Det vil sige, at man i stedet for bare at stå og zoome ind og ud, bliver nødt til at bevæge sig, og derved får nogle måske mere spændende vinkler og et andet nærvær i sin fotografering. Hvis vi lige tager zoomen med her, så er der forskellige faste optikker. Her er der fra Leica en klassisk 50 mm, som svarer til normalt perspektiv, altså det vi ser med. Fra Canon er der også en 50 mm, men som er meget, meget lysstærk. Det vil sige, at man kan få en meget, meget lille dybdeskarphed. Det bliver brugt meget for eksempel til portrætter. De har også en 85 mm 1-2, som alle de professionelle går og er rigtig, rigtig glade for. Det var lidt om de faste objektiver. Så kan vi tage fat i zoomobjektiverne. Zoomobjektiver har den store fordel, at de kan variere dit billedfelt. Det vil sige, at du på samme sted kan dække flere situationer fra vidvinkel, som vi kalder det, hvor du får meget med billedet, og så zoome ind, så du kommer ud i noget tele og derved fanger noget langt fra. Det er klart, at en zoom giver dig en stor fleksibilitet. Du har måske kun ét objektiv med, men kan løse mange opgaver med det. Generelt er zoomobjektiverne ikke lige så lysstærke, som de faste er. Og det er simpelthen fordi, at vandringen igennem objektivet er længere, og der er mere glas, som er med til at bremse lyset om. Det kan påvirke dybdeskarpheden, men til dig, som skal løse mange opgaver, eller har mange idéer, du skal have fotograferet, der kan det være rigtig godt at have en zoomkvalitet. Langt de fleste objektiver, som der bliver solgt i dag, og som du måske også har i din fototaske, har jo autofokus. Men der findes jo også et alternativ, og det er manuelt fokuserende optikker, hvor vi har to her. Og hvorfor skulle du så vælge at købe en manuelt fokuserende optik? Det skal du, hvis du gerne selv vil bestemme, hvor din skarphed skal ligge. Det, der sker helt automatisk med en manuel optik, det er, at man kommer ned i tempo. Det vil sige, at man får også bedre tid til at frame, man får tjekket, om horisonten er i orden, man får overvejet, om det er den rigtige blænde, man har brugt. Det betyder så også igen, at når man kommer hjem og har gjort sig umage og åbner filen op på sin computer, så kan man sige, jamen det der, det var et billede, jeg tog. Så har jeg lige lovet at fortælle lidt om lysstyrken på objektiver og hvad det betyder. Her har vi en 50 mm, og den har lysstyrke 1-2, og det er simpelthen udtryk for, hvor lidt lys, der går tabt igennem vandringen af optikken. Og som man kan se her, så har vi et ordentligt udgangshul ind mod filmplanet. Hvis vi tager en, som ikke har så stor lysstyrke, så har vi et væsentligt mindre hul. Lysstyrken på objektivet kan man jo bruge fotografisk. I kender alle sammen det med, hvor man har taget portræt, og kun øjet er skarpt, og resten af portrættet duser ud i uskarphed. Det er typisk billeder, der er taget på blænden 1.2, 1.4 og 2.0. Så der er det jo en fordel, hvis man vil lave den slags billeder, at have en god lysstyrke. Det giver selvfølgelig også en fordel, at man kan fotografere under dårligere lysforhold, men man skal dog huske på, at dybdeskarpheden på blænden 1.2, 1.4, 2.0 og 2.8 er ikke ret stor. Hvis man derimod fotograferer landskaber, hvor man har noget, der er både skarpt i fronten og i midten og ud til uendeligt, så vil man typisk køre på blænden 8, 11, 16 og 22.
Så man skal også lige forholde sig til lysstyrken på sine optikker, alt efter hvad for en opgave man nu skal ud på, og hvad for et billede man har tænkt sig at skabe.